Oh, hej folkens. Glædelige 50.000 subscribers dag. Og glædelig snart nytår også endda, så det er jo rigtig fint. Vi er i hvert fald lige nået de 50.000. Det er rigtig, rigtig meget at komme op på i så kort tid endda. Det var slet ikke forventet. Nej. Og det er også fedt, at det er sådan, ligger heroppe til nytår og sådan noget. Yes. Så vi vil egentlig gerne starte en lille konkurrence her i samtidig med, at vi nåede de 50.000. Ja. Og vores tema, vores overordnede tema, det er, hvem er vores største fan? Altså, vi hører jo tit, når vi får postboksen, og rigtig tit på Facebook og alt muligt, når folk skriver til os, det er, jeg er største fan. Ja. Men hvem er jeg? Er egentlig den største fan? Og det er sådan lidt, det egentlig er temaet i den her. Og det er derfor, vi har valgt at lave det, vi gør nu. Yes. Det vi egentlig gør, det er, at vi starter en fanart-konkurrence. Ja. Og der vil så være tre vinder og en ekstra vinder, kan man sige. Altså, det som den konkurrence kommer til at gå ud på, det kommer til at gå ud på, at I egentlig bare skal lave noget fanart. Det kan være hvad som helst. Det kan fx være en grid-tegning. I kan fx slå græsset, så der står Robin Samse. Eller kan tegne på jeres skoles tavle og tage klassebillede. Eller skrive vores navn med macaroni. Eller altså, måske bare tegne en tegning. Altså, fantasien sætter grænser for, hvad I kan sende ind og risikere at vinde med. Yes. Der er selvfølgelig også nogle ting, vi bliver nødt til at sætte lidt begrænsninger på, hvad I må lave, fordi vi vil ikke have hvad som helst sendt ind til os. Nej. I konkurrencen. En ting, der I for eksempel ikke vil blive, ikke vil acceptere, det er, hvis noget, for eksempel noget, der generer andre i samfundet, for eksempel. Det, så for eksempel at lave noget graffiti på væggen, eller sådan noget, eller andet offentlig ting. Eller hvis nu I taper en person, en af jeres venner, fast til en stol, og så står Robin Samse på hans hoved. Det tror jeg da ikke, vi er særlig glad. Det tror jeg ikke, vi skal regne med. Udover det, så vil vi heller ikke have noget stødende, racistisk, fordi der kan ikke sådan en grund til, hvordan man kan vise, hvor sådan en fan man er på den måde. Det vil heller ikke passe ind i en Samse. Nej. Vi vil ikke noget pornografisk. Det siger sig selv, for det kan vi ikke vise frem. Og vi vil specielt heller ikke have nogle billeder af folk, som er på, som ikke har sagt ja til, de gerne vil være på. Det vil sige, hvis der er nogen i baggrunden, så skal I klippe dem af, hvis de ikke har sagt ja til at kunne være med. Ja. Fordi vinderne bliver vist frem på en video, altså billederne bliver vist frem, så vi skal have ligesom kunne vise dem, uden at være sikre på, at der ikke er nogen, der bagefter kommer og siger, hey, hvem, det er mig, der sidder der. Derudover har vi en anden stor regel. Og det er, vi vil ikke have screenshots for Minecraft. Det her er ikke en Minecraft-byggekonkurrence. Det er en fanart-konkurrence. Så det viser sådan lidt, at I skal komme ud for at vise, hvor kreative I er, og ikke bare vise det på computeren. Ja, vis, at I faktisk også er kreative uden for Minecraft og sådan noget der, ikke? Det er svært. Det er helt færdigt, jeg skulle tænke på. Og derudover, så må man ikke kopiere noget fra Google. Det vil sige, kopierer I noget, jamen så er I diskvalificeret. Og vi tjekker det. Vi skal nok tjekke efter på dem, vi tænker på kunne være vinderne. Og endnu en anden stor regel, det er, ingen videoer. Vi vil ikke have videoer, vi kan kun have billeder. Ja. Og som sagt, der bliver tre venner, og det bliver ikke tilfældige venner, det bliver de venner, vi bedst kan lide. Og det er så også her med, hvor vi også har, at vi også vil have en, eller der kommer også en ekstra venner, og det for er at være den mest kreative. Og det vil sige, selvom du måske ikke er den bedste til at tegne, du måske er socks du til at tegne og alt sådan noget. Men hvis du for eksempel bare mega kreativ, for eksempel at skrive dit navn med macaroni eller et eller andet shit, altså et eller andet mega kreativt, jamen så kan du faktisk vinde på det. Så ikke slå jer ud af, at I måske ikke er de bedste til at tegne, eller de bedste til at, I don't know, altså lave noget kreativt, så længe ideen faktisk var, så længe ideen er rigtig kreativ og unik og speciel, så vil jeg så også sige, at den med at skrive sit navn med macaroni, hvis I tror, I vinder kreativspræmien på den, nej, den har vi selv fundet på før jer. Og så skal der også siges, at der kun vil være én vinder per indsendelse. Det vil sige, hvis der er to af jer, der sender, hvis der er to personer, der sender den samme, eller sender en indsendelse ind, så er det kun én af jer, der vinder. Ja, og det vil så sige, hvis I nu har et klassebillede eller sådan noget, så er det kun den, der sender den ind, der har vundet. Ja, så det skal I lige være opmærksom på, at der kommer altså ikke flere præmier bare, fordi man er flere personer. Og udover det, så vil konkurrencen så slutte den 1. februar. Og med det mener vi, det er der, hvor man ikke længere kan sende ind. Så der vil vi ikke længere modtage indsendelser, og der vil vi så prøve at finde vinderen hurtigst muligt. Ja. Og, men for at kunne deltage, skal I sende til fanart@robinsamse.dk. Ja, det vi siger rigtigt, det er fanart@robinsamse.dk. Tror jeg også, vi skal skrive det her et sted eller sådan noget. Jo, det kan vi lige skrive ned på den her. Det kommer til at stå lige her. Og eller lige under som Ritas ansigt her. Sådan. Og emnet, det skal være deltagelse, og så skal I skrive jeres navn bagved. Det er for, at vi nemmere kan finde rundt i det. Og ja, det er egentlig vores konkurrence, og den håber vi rigtig mange af jer vil deltage i.
Så ja. Vi har slet ikke noget med præmierne. Nej, det har jeg faktisk ikke gjort. Det er faktisk pose. Det er sådan, at vi bliver helt optaget af det andet her. Præmierne, det ved, er vi ikke helt 100% sikre på endnu, faktisk. Men lad os bare sige, at det bliver nogle store præmier. Vi ved en af dem. I hvert fald, førstepladsen, det bliver noget lignende en Robin Sams t-shirt. Hvor at det bliver rettigt, bliver custom printet sådan, så at som Rita skriver navnet på personen, der har vundet på trøjen. Hvor det så bliver skrevet, og så bliver vores Maja Smittes navne også skrevet på, og det bliver så printet på trøjen. Så I får en trøje, hvor jeres navn, det her, det står med skriften, ligesom at billedet er blevet printet på, så det bliver sådan en rigtig unik en, som ingen andre har. Ja. Og så vil give en af de andre præmier vel også være muligheden for en goodie bag. Ja, en goodie bag, bare blandet op med lidt random stuff og sådan noget. Og så selvfølgelig er Robin Sams relateret. Ja. Så vi ved ikke 100% ellers, hvad de andre er endnu, men det finder vi ud af hen ad vejen. Vi skal nok finde ud af det. Jeg skal også sige, vi skal nok give noget om. Vi giver noget fedt. I bliver ikke skuffet. Nej, men jeg skal selvfølgelig ikke forvente at få 2.000 kroner. Det tror jeg ikke. Det er en fanerkonkurrence, ikke en vind-million-konkurrence. Nu tror jeg, vi bliver med at finish der. Ja. Så ja, vi vil egentlig bare sige, jeg tror, vi vil sige mange tak for I så med, og vi håber, at mange af jer vil deltage i vores konkurrence. Så vi vil egentlig bare gerne sige held og lykke. Held og lykke. Og rigtig godt nytår. Yes. Så ja. Bye bye. Bye bye.